Hør her. Jeg har også prøvet at være den nye pige her, og jeg ved, det er svært. Men jeg lover dig, det skal nok blive nemmere. Jeg ved snart ikke, Sofia. For jeg har rejst jorden rundt, så langt væk som man kan nå. Har været bjergbestiger, pirat på havets blå. Slap væk fra monsterdyr, før de greb mig i kraven. Kom op og flyve, da jeg blev gode venner med dragen. Ja, alt det og mere til, det har jeg prøvet før. Men det der med at få en ven, ved jeg ikke, hvordan man gør. I junglen kan jeg trives, det flyder i mit blod. Men livet her hos jer, det er noget rod. Hvad med at holde en pyjamasfest? Hvad er en pyjamasfest? Eller melde dig til noget? Jamen, jeg dyrker ikke sport. Så kunne du måske starte en klub? Hvilken slags klub? Tja, du kan jo godt lide at tage på eventyr. Så hvad med en eventyrklub? Det er perfekt! Den skal hedde Prinsessernes Eventyrklub. Og jeg bliver det første medlem. Velkommen i klubben. Der er virkelig mange ting, jeg ved, hvordan man gør. Og det med at få venner, kan jeg få let nu, hvis jeg tør. I en jungle kan jeg leve, det flyder i mit blod. Kan jeg nu trives her? Det kræver nok lidt mod, yeah. Det med at få venner var et helt fremmed land. Jeg tror, jeg kan. Du viste mig, hvordan. Jeg tror, jeg kan. Du har vist hvordan. Men tror du, der er andre, der vil